Og så skal jeg sige godmorgen og velkommen til en af disse moderne, nye danske familier. Vi skal lige have den fra enden af. Vi har Morten og Jeanette. Vi har Jesper og Helle. Vi har Sofie, Christoffer, Emil og Lukas. Er det rigtigt? Mm-hmm. Hvordan det hænger sammen, Jeanette? Hvordan er det, den her familie er skruet sammen? Jamen, jeg har været gift med Jesper og har Christoffer og Emil. Altså de to, vi har her? Ja. Sammen med Jesper? Ja. Godt. Og nu er jeg så gift med Morten. Og Morten, hvad har du? Jeg har Sofie og Lukas. Sofie og Lukas, som sidder her. Ja. Men dem har du ikke med Helle? Nej, det er en helt tredje. Ja, med en helt tredje? Ja. Godt. Og hvad har du, Helle? Jeg er gift med Jesper, og derved har så også Christoffer og Emil. Sådan. Så er forvirringen nogenlunde total, tror jeg, hjemme i de små hjem derhjemme, hvis man prøver at følge med i det her. Men virkeligheden er, at I er en af de her moderne, sammenbragte familier. Hvordan fungerer det? Det fungerer optimalt. Vi har et godt samarbejde, vi taler sammen, vi kommunikerer, vi er enige omkring, hvordan drengene de skal vokse op, og hvilke regler de skal leve under. Så det fungerer rigtig, rigtig fint. Vi er gode venner alle sammen. Lukas, du er blevet halvbror til Emil. Hvordan er det? Jeg synes, det er fint nok. Er I blevet gode venner? Ja. Hvad siger du, Emil? Hvordan er det at få sådan en ny slags bror? Det er fint, og så får man også lidt flere at lege med. Ja. Så det kører bare fint derudad? Ja. Christoffer, hvordan fordeler I det her? Altså, hvor bor du henne? Jeg bor sådan lidt over det hele. Lidt over det hele. Men er det dels sådan skarpt, så du har en uge hver sted? Ja. Og hvordan er det at skulle skifte mellem to forskellige hjem? Det er okay. Ja. Og nogle gange kan det godt være lidt forvirrende. Ja. Og det er jo en af de ting, man står med, når man bliver skilt og laver den her slags nye moderne familie. Det er, at det kan være en lille smule forvirrende, Jeanette. Hvordan får I det til at fungere i hverdagen? Men de basale aftaler, dem tager vi de voksne imellem, sådan, så det er, at barn kan koncentrere sig om at være barn. Så hvis der skulle være de små problemer, vi nu har, jamen, dem involverer vi ikke børnene i, fordi de har nok at se til. Ja. Morten, der er jo rigtig mange familier, der kæmper med, at de så har svært ved at tale fornuftigt med hinanden. Hvordan får I løst det i jeres store familie her? Jamen, det er jo hovedsageligt Jeanette, der står for det meste af det der, ikke også? Men altså, det plejer ikke at være noget problem. Så er der delebarn, bror, så det er ikke sådan det store problem, nej. Helle, du og Jesper, din mand, I har jo kastet jer ind i kampen, kan man sige, og lavet det her delebørn.dk. Delebarn.dk. Hvad er det, I gør der? Hvad er det for nogle gode råd, som I vil give videre? Det er sådan to universer. Der er et univers med masser af gode råd og forum og en rådgivning med 4 eksperter, man kan skrive til. Og så er der et andet univers, hvor man sådan har sit eget private rum, hvor man kommunikerer via en kalender og en opslagstavle. Og det handler så kun om de børn, der er involveret i dit liv og hjem. Og hvad er det typisk for nogle problemer, delefamilier, de står med? Jamen, det er jo faktisk typisk, når der kommer... normalt så kan mor og far egentlig godt finde ud af det, når så mor og far lige pludselig får en ny kæreste. Så det er enormt tit, der opstår problemer. Faktisk tit og ofte kvinderne imellem. Og det er simpelthen, fordi de glemmer at mødes på børnenes præmisser, og måske lige tilsidesætte dem selv og deres bitterhed og jalousi, og hvad der nu kan være i det. Ikke? Og det er jo noget af det, som I er kommet over. I er blevet gift igen. Altså, I var gift, Jeanette og Jesper. Og hvem blev så gift, og hvem var med til hinandens bryllup? Det var vi alle sammen. Sådan, godt. Ja. Tjek. Helle og Jesper blev gift først, og der var Morten og jeg med, og så blev vi gift, og der var Jesper og Helle med. Og uden snert af jalousi eller bitterhed? Ja. Hvordan gør man det? Jamen, det ved jeg ikke. Det kom bare naturligt. Altså, det er jo meget vigtigt for mig, at Jesper han er glad, fordi det gør også, at børnene er glade. Så i og det er med, at han mødte Helle og blomstrede, og så kunne man jo se, at det var det, han skulle. Så hvorfor gå og være sur over det? Sofie, så får jeg vel lige lidt til forvirringen. Fordi din mor er jo ikke med i dag. Nej. Hvor er din mor henne? Hun er derhjemme. Ja. Og der bor du? Ja. Til hverdag? Ja. Hvordan bruger du så den her familie? Altså, jeg er hos min far og Jeanette hver anden weekend. Ja, du skal lige have den der med. Der er gået et eller andet galt med den, du har der. Hvad siger du? Prøv at sige det igen. Jeg er hos min far og Jeanette hver anden weekend. Ja. Og hvordan fungerer det? Hvis du tager den der helt op, så kan vi få det hele med, nemlig. Ja. Hvordan synes du, det fungerer? Altså, det fungerer jo fint. Der er ikke det store. Nej.
Nej. Der er jo selvfølgelig uenighed en gang imellem. Det må der være, Jesper. Hvis vi er uenige om, hvordan drengene, hvor meget de skal have lov til. Hvordan gør I så det? Hvem siger hvad til hvem? Vi finder ud af, hvad vi hver især synes, der er bedst for drengene. Og så diskuterer vi ud fra det. Ja. Og så ender vi som regel med en god løsning. Og kan I blive enige om det, Helle? Ja, sagtens. Det er som regel Jeanette og mig, der kommunikerer om det, fordi det er sådan, vi er rigtig gode til at tale sammen om alle de der hverdagssituationer. Og så er det først, når det er sådan, at de helt store ting, der kommer på banen, at altså Jesper han kommer med, fordi jeg tror, han synes, vi går lidt for meget i petitesser. Men så snakker vi. Men der kan man jo godt have forskellige, altså der kan man jo godt være uenige om, hvornår skal de selv have lov til at tage bussen hen og besøge en kammerat, eller... Jamen, jeg skal blankt erkende, at jeg synes, at det er svært at give slip på nogle ting, altså færdes alene i trafikken, og hvornår gør man det, men jeg er da taknemmelig over, at jeg engang imellem bliver presset lidt ud i tingene, fordi så kan det godt være, at de bliver 35, før de flytter hjemmefra. Så når du synes, at det er for tidligt at slippe dem løs i trafikken, men du så hører, at det har Helle gjort, fordi hun synes, at det er de store nok til, så ligger der vel en konflikt, der lurer der? Det gik jo fint. Altså, jeg tror, man er nødt til en gang imellem, så lige trække vejret dybt ned i maven og tænke, okay, skal jeg blive vred over det her, eller klarer de det fint? Og tit og ofte, så går det jo bare fint, og de gør en masse ting på egen hånd, ikke? Jeg blev en lille smule klogere på, hvordan I har fået det skruet sammen. Jeg har ikke helt forstået det endnu, er jeg sikker på. Men tusind tak, fordi I kom, og hvor er det dejligt at få et eksempel på, at det fungerer og kan fungere, når de voksne de tager sig sammen. Har du en historie om, hvordan din familie ser ud, så skriv den ind til os på Facebook. Hele ugen igennem skal vi kigge på alternative familieformer.